Come on. Whoa, whoa, whoa. Åh, jeg tror jeg troede lige, at fuck, fuck mig, fuck mig, fuck mit liv, fuck mit liv. Åh, jeg overlevede. Åh, wow. Oh, shit. Åh, damn. Damn, wait, den der fuckede mig op. Døde jeg? Ej, pis. Døde du ikke? Jeg overlevede kraftedet, men... Holy shit, man, det var altså lidt svært. Er du okay? Er du okay, Lasse? Det spil her. En padle! Hvordan får man liv i det her, pisse? Jeg skal have noget energi. Åh, jeg har fundet en padle, mand. Er det ikke bare energy drinks, man skal drikke? Ja. Yeah. Oh. Et eller andet, det var ikke andet. Det var et vist. Oh, der er flere zombier. ID kort fik vi. Ja. Der er flere zombier herude. Er der ikke er der ikke noget energy drink for helvede? Der er noget vand. Jo, der skal være for at have noget. Jamen, det kan man ikke drikke. Kan mor mig, det giver jo ingen mening. Ej, fail. Hjælp mig lige her. Hvorhen er du? Der er jeg kan ikke komme ud af den her bare åbenbart. Jeg giver en zombie nogle tæsk med håndfladen. Åh, oh, hvad, den blev owned, den der. Seriøst, jeg er glad for, at jeg fik optaget det der. Åh, oh, ja. Hvor fanden er jeg? Jeg skal have noget energidrik. Jeg skal ikke have alkohol for helvede. Alt for meget alkohol. Mads, alkohol det... hjælper alt. Er det ikke noget med... Det bliver... har vi ikke en... Jeg har sgu da... Havde jeg ikke noget... Jeg synes, jeg havde en sådan en medikit. Har jeg mistet det ikke eller noget? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Jeg har ikke noget i hvert fald. Jeg har et ID-kort, og så har jeg et eller andet... Man kan samle 100 ID-kort til alt. Måske skulle vi... Okay. Jamen, jeg har også et ID-kort, jeg ved ikke. Jeg har... Jeg tror, det er det, jeg tog, så vi alle sammen får det. Ja. Når vi spiller co-op. Måske er der noget herude. Oh, der okay, der. Skal vi... Skal vi gå efter den pil, der er nede i minimappet? Jeg tror faktisk, vi skal egentlig skal. Vi skal faktisk ikke herud, men nu er jeg bare herude og rende. For sjov. Vi har smadret nogle zombier. Fuck, der er mange zombier her, mand. Bagfra, bagfra! Ved, bagfra, siger du? Jeg kunne se nogen, jeg kan ikke se, hvem er der, men der kommer nogen bagved dig. Ja, det er mig. Nå. Jeg kommer hen mod jer, Vent på mig, Har I fundet noget energidrik? Nej. Et eller andet, noget mad, eller som sol. Skal vi have mad? Jeg skal have et eller andet i hvert fald, jeg er døde nær. Nå, på den måde. Jeg tror, de er døde, de der tre stykker. Hvad på mig for? Ja. Jeg kommer nu. Bitch. Det var meget sygt, hun fik en hel masse tæsk, og man bare sparker i jorden. Slask. Jeg skal lige forbi det der... Hallo, vi skal nok følge vores objektiv i stedet for det pjat her. Ja, skal vi gå tilbage igen, fordi jeg vil gerne have repareret min våben. Ja. Og der er en kiste her. Har I åbnet den? Der er I det. Der var lige en hammer. Jeg kan ikke engang samle den om. Shit, der er mange! Jeg tager den. Hey, jeg kan lage. Holy shit. Holy shit. Jeg kunne tage den. Der var en, der døde der. Okay, vi løber. Oh, sorry, man. Tag igennem mængden. Men jeg bliver rapet her. Jeg bliver også rapet her. Hjælp mig lige. Jeg er døden her. Jeg er ikke en fuck mig af. Jeg er skadet. Jeg kan ikke skide for alt det blod der. Kom nu, drenge. Jeg har ingen liv, for helvede. Jeg kræfter mig godt sted, hun ligger hende her. Jeg fik hende. Sådan der, jeg kan sparke på hende for pokker. Så, røg i hovedet. Så er jeg sikker på det. Jeg sidder og fighter heroppe alene, eller hvad? Står. Ja, mere eller mindre. Der er en bag dig, der er en bag dig for pokker. Ah! Nej, det er ja, det lægger altså meget, man. Jeg skal lige prøve at kigge min ud. Således. Ikke min ud. Der var en kniv. Jeg har lige været død, så det er egentlig godt. Bliver væk den. Jeg skal lige samle den her kniv her. Flexible hose finger. Sig det løgn, mand! Er du rappet? Hvad nu? Jeg er løbet. Åh, oh, shit, mand! Hvor fanden er I, mand? Vi er lige lidt længere på. Okay, det var dumt! Hvad skete der nu? Jeg sprang ned i luften, tror jeg. Lol, what the fuck? Au! Jeg er løbet tilbage for at reparere min våben. Lasse, du lige ved at dø. Jamen, jeg har sådan rød blod ud over det hele. Jeg bløder også sådan mere eller mindre sådan fra alle mulige steder. Åh, der var en energidrik! Åh, thank god, jeg har fundet en energidrik. Okay, nu kan jeg se noget igen. Jeg kommer hurtigt tilbage igen. Nej, ikke en skid. Pas på, Lasse.
Okay, det fik jeg sagt for sent. Gjorde du? Men nu er jeg fuldt lige. Ej, hvad fanden er det? Kommer nu, ja, jeg skal lige reparere. Nej, jeg sniger mig ind på den. Nåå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  Stop af. Der røg både hovedet, ben og jeg ved sgu ikke hvad, man. Jeg tager alle de sticks, der ligger over nu, okay? Hvor er jeg? What? Fuck, jeg fik chok. Jeg fik et chok, fordi du skreg. nej, what the fuck? Okay, jeg skal simpelthen bare tage den her rute alene. Jamen, det er da pænt, der er. Jamen, jeg er på vej. Vi kommer jo bare vente. Hvad sker der? Du gad at vente. Nej, jeg vil ej. Ja, jeg vil ej. Og det er sådan med compare ting. Jeg skal lige finde ud af det her. Daniel, havde du godt været at vente? Jeg går forkert vej. Så det gør jeg også. Så. Kom. Følg mig, hobbitter. Ja, du er Secundus. Er du en hobbit? Er du en hobbit? Åbenbart. Jeg skal i hvert fald lige... Men hvorfor sprinter I det? Det tager alle jeres stamina. Vi har da også stoppet med at sprinte, ikke? Det er bare... Nej, hvorfor tog ikke den zombie, der var på vejen? Jeg så den ikke. Ja, det er for hurtigt. What the fuck? What the fuck, så død dog! Jeg har nakket den. Det så jeg så godt. Nå, okay, så det var bedre. Nå, guys, jeg kommer nu for helvede. Shit. Du er lidt flank. Okay, man kan sidde med kødhammerne. Prøv lige stående. Kødknivene. Altså, jeg løber hen imod nice. Mod af det der mål der nu. Det ved jeg ikke, om det er det. Guys, shit, der var. Ja, okay, vi vender på mark her. Kom ikke her. Hvor er her? Ja, det her. Lige det her land. Her. Jonas på plads. Hund. Jeg kommer løbende op af en vej nu. Jamen, så kom. Ja, jeg kommer. Nej, hvor? Jeg ved ikke, jeg er på vej op af en sti nu. Okay, den sti, den var ikke... Det var ikke han noget kom, i hvert fald. Han kommer så måske. Det var... Nej, nu tog jeg noget lort, som jeg ikke skulle. Du skal op af en bestemt sti for at komme herop. Ja, det fandt jeg ud af i hvert fald. Jeg er nødt til at gå hele vejen tilbage. Jeg synes, det er lige det her, det var en rigtig rejse. I har allerede været herovre, og så talt nogle ting, kan jeg tænke. Jeg har rapet et par zombier, eller to. Jeg har fundet det. Jeg kravler op af, jeg går op af, hvad hedder det, den her vej nu her. Så. Hvor fanden er I? Jamen, vi er gået til venstre, når du kommer op for enden, tror jeg. Ja, du kan se det på... Følg op ad den vej der. Ja. Følg lidt de der prikker. Wow, prøv lige at se mit våben, det er fuldstændig. Ja, vi bader lige til Mark, han kommer. Oh shit. Du... For satan. Hvad med en zombie? Bitch. Vildt nok. Ikke kom her, mand. Hvad? Er du ikke død? Jeg har lige slået ihjel, mand. Kom on. Fuck, den fik slag den zombie der. Giv mig lige mit... Hvor er mit våben? Hvem? Der var jeg. Ja, jeg tror ikke, jeg gik stykker. Guys, jeg kommer nu. Oh, løb! Det er Jonas. Så har vi styr på Jonas. Så har vi styr på Jonas. Hvad fanden er det herovre, mand? Fordi jamen. Vi badet. Vi skal en anden vej. Vi skal altså den her vej her, hvor jeg er. Ja, vi skal heroppe. Guys. Hvad med at komme videre? Tager du lige en dukkert, eller hvad? Nej, det var mig, der failede der. Jeg skal lige vaske min hammer og alt det blod der. Det er altså vildt nok grafik. Det er så nice, ja. Det er et fedt spil. Det er uden tvivl. Ja, tænk nok. Du skal ikke komme tilbage til livet. Fly for helvede. Jeg tager den der i poolen. Ej, det failer lidt, at den popper op nogle gange med nogle mennesker, der spiller nogle spil og sådan noget. Det håber jeg virkelig ikke, den gør i videoen. Men hvis den gør, så beklager jeg mange gange. Okay, den der slutter med mig. Haha, zombie han drukket. Øj, der er en kniv. Ja, jeg tager den lige. Sådan der. Der var bedre end den, jeg havde foran. Hjælp mig lige, jeg har ikke nogen våben. Er du fucked? Ja. Jeg kommer. Hov, der er en, der har taget sig en dukker imens. Øj, tykke dyr. Hvad, vil du have våben, eller hvad? Mig? Nej. Kan jeg da tro? Nej, jeg er bare botfuck lige nu.
Han er for meget tyk. Er du zombie? Jeg tror også, du joker. Men okay, her. Du... Hvorfor er der så mange, mand? Den der. Hvad vil det? Og den der. Og den der. Og den der. Og... den der. Jeg kan ikke give dig mere. Så! Jeg skal være sikker på, at de dør. Jeg hugger hovedet af lortet. Yes.